Jeg har min daglige gang i lufthavnen, hvor jeg er ansat, og jeg er arbejdsmiljørepræsentant for en stor gruppe af kollegaer, og ser ofte, at de må forlade deres arbejde på grund af nedslidning, på grund af arbejdsskader. Og med den tilbagetrækningsreform, der er kommet nu, har ikke gjort vores arbejde nemmere. Tværtimod bliver vi straffet både med længere arbejdsliv og økonomisk. Og det ser jeg som et kæmpe problem, og det skal der gøres noget ved. Så derfor vil jeg anbefale, at man stemmer på Peter Hummelgaard Thomsen, som går helhjertet ind for det, og har en oprigtig baggrund fra Kastrup og stort kendskab til det arbejde, der forekommer i lufthavnen.